Har du styr på Shimanos geargrupper? Hvis ikke, se med her. For at gøre det nemt, deler vi lige op i 3. Begynder, motionist og pro. I begyndergruppen der har vi Claris, Sora og Jæger. Henholdsvis 2x8 speed, 2x9 speed og 2x10 speed. Det er mekaniske geargrupper, som skifter som de bør. De skifter ikke så godt under pres, men de skifter rigtig fint til nogle helt standard og mere rolige ture. Det er altså rigtig fint for dig, som bare skal i gang med at cykle og prøve lidt kræfter af med det her med racer. Til motionisten, der har vi 105 og Ultegra. 2 super lækre geargrupper. Det er 2 rigtig fine geargrupper, som har en bedre holdbarhed, skifter mere præcis, vejer lidt mindre. Forskellen er, at de her kommer altså både i mekanisk og elektronisk, altså deres DI2-system. Det betyder, at den kan skifte elektronisk, hvilket holder sin position bedre, og bare er lidt fedt. De her 2 geargrupper er til dig, der gerne vil give lidt mere, ofre lidt mere på at få et lidt lækkere skift og lidt mere lir. Og til sidst, der har vi Shimano Dura-Ace til pro-rytteren. Dura-Ace kommer kun i en elektronisk version. Her er alt altså tænkt ind. Det er både holdbarheden, aerodynamikken og specielt også vægten. Det er altså Shimanos topgearing, så det bliver ikke meget finere end Dura-Ace.